masser af fart på Timona her, så de kommer afsted. Første Fucking fedt, ikke? Altså, er der et menneske dernede? Okay, der var en menneske i. De er videre, så det er italienerne. De er svære. Og 10 styrer. Men det er meget nede med styretøjet. Første hop. Der har vi virkelig vanvittig fart her. Han holder momentet. Pisse godt kørt. Der er meget en vinge, men det går. Og han er den er meget vedtaget, tror vi. Dennis og Adam Mørke syd for jorden, der mødtes de forskellige nationer, Harlev og Haslager, og byggede til sammen et musikårsholderniveau. Skal vi se her. Og ikke klart en hop. Det er klart fart, og den hurtig her. Hold en rigtig fin tid. 10 sekunder inden. Vi har hjælp på drengene. Alle op. De kører videre. Så kommer de. Ej! Der er styrt igen. Som sådan. Og bilen, altså solid bil. Fantastisk. Masser af fart på. Tager svinget meget, meget flot. Det er en ambitiøs. Og decideret han over først. Okay, masser af plads på. Super tempo på Jesus. Sådan der. De klarer svinget godt. Rigtig godt tempo fra den fedtede tank. Wow. Ja. Klasse kørt. Meget fint navigeret. Fuldstændig. Der bliver hygget godt på hesten. Der kommer den henover. Ja. Han klarer den. Den brager afsted. Fuld din opmærksomhed. Hun ser op der. Den klarer den. Hun kommer godt rundt i svinget. Godt styret her. Melene styrker her. Vi skal se, hvordan den tager hoppet. En fed bil. Nede af chikanen. Hen forbi dommerne. Kig til Bundsgaard. Kig langsomt fra Kaffeklubben. Bestående af stolte mænd fra Skagen, Aalborg og Aarhus sætter egentlig en meget god tid. Så har vi. Og der går de på grund. Der går de simpelthen på grund med skuden. Det er en problematik, vi har set før, Esben. Ja, og det bliver åbenbart, når den er for lang. Og så tror man kan moste sig til at komme fri. Der skal man altså ud og skubbe. Og så skal man tilbage i vognen. Og der må vi jo lige bede vores publikum også at nyde detaljen bagpå med en lille låge. Den store del sendt afsted som Fuld kæft, og der er et lys på den. Ja. God tid. Den høje. Den hurtigste vogn, jeg har set. Ej, de holder tempo her, Olsen. Og tempo. At de skyder en vanvittig fart. Her kommer de ud. Utroligt, den lille katte. Utroligt, vi må sige, der må gerne skubbe. Nu interviewer du makkeren inden. Han lignede ikke typen, der gider at løbe efter og hjælpe kammeraten. Helt fair. Helt fair. Der bliver bøvlet. Nej, nu er der noget, der styrer sig. Men igen, super manøvrbar bil. Utroligt. Helt vildt. Jeg ved ikke, om vi kan få en langsom gengivelse af det, og den kører også nok. Hurtigt snappy. Får vi den der. Han tager den rundt. Og så... Kameritterne, de er ekstra overvågende på den anden side.